bip. Hej så alle sammen. Det er mig, der hedder den egentlig. Men vi skal spille Battlefield 4. Ja, det er Laue, der optager. Christoffer, den fedeste, der spiller. Okay, jeg er så ikke særlig tyk og fed, men sej. No, do it later. Okay. Oh yeah. Der fik jeg lige en lampe i hovedet. Jeg mener det. Det gør ondt. Det var en dum lampe i hovedet. Men hvis den bare lige pludselig slukker sig selv, så er det ikke vores skyld. Så gør den det, fordi at vi ikke Så, nu er vi sgu i gang. Fuck, hvordan hopper man ud af den her? Nå, fuck, jeg har været ude, okay. Ej, for helvede. For helvede, nu skal de bare se på mig som rømme. Bi. Kom så. Hejsa. Hallo, er vi i gang, eller hvad? Ja, det er vi. Godt. Men jeg kan ikke se. Hallo. Jeg kan ikke se. Det er jo kedeligt for seerne, det her. Kuku. Der er du i morgen. Au, det gjorde ondt. Det blev ramt med en bazooka, og jeg døde ikke engang. Det var fedt. Fuck. Okay, var det lige det der fø, der gjorde det? Nå, men ja, det er creeper bait, okay. Men kommenter min video. Skal jeg gøre det? Ja, det gør jeg. Det kan du så godt gøre. Du er sej, hvis du gør det. Chris, holder du den? Ja, det er svært at holde den, ikke? Lips. Wow. Jeg holder den tit i 12 minutter. Tror du, at det er sjovt? Fuck! Fuck rush! Level 100! Fucking level 100! Ej! Tak. Og den her gang vil jeg slå nu ihjel. Lige nu ligger jeg på en tredjeplads. Vores hold har overhovedet ikke dræbt nogen. Jeg hopper ud. Godnat. Dumme lort. Vandre. Jeg gider ikke ind i den der. Hej, vi laver YouTube, far. Hvordan gør I det? Optager. Okay. Helvede. Det er creeper bait. Igen. Er det gået? 10 sekunder. Okay, da. Ser vi det. Jeg var ude! Fuck! Det er sindssygt. Eller hvad? Hvordan fanden kan de se mig? Kan man ikke dykke på en eller anden måde? Okay. Dun. Ja, jeg bliver ikke ramt. Wow! What? Au. For helvede, jeg hader det der. Jeg hader dem. Oh, fuck. Ham igen.
fandme kommet over på en. Yes, my boys. YES, my boys. Fik en. Der er gået 5 minutter. Og Jeg optager. snart 6 minutter. Jeg optager rigtig lang tid. Tror du ikke, at det gør helt vildt ondt i min arm, når jeg har optaget i 14 minutter? Jo. Det har jeg faktisk. Det er min bedste video indtil videre, fordi det er også min første. Sniper, seriøst? Døg med det. Døg. Nej. Fuck. Fuck. What? I hate that. Bitches. Jeg dør hele tiden. Jeg er så dårlig til det her spil. Jeg er så dårlig. Jeg er så dårlig. Simpelthen. Jeg er så dårlig. Jeg er så dårlig. Så dårlig. Så dårlig. Ah! Fuck. Ja, ham der. Ham hader jeg. Jeg hader dem. Jeg hader dem, der laver quickscoping med fucking bazookas. Altså, jeg hader bazookas. De er crap. De er så meget crap. Crap, crap, crap. Fuck. Please. Hvor skal vi stoppe den? Når den er oppe på, når den er oppe på 9 minutter, eller hvad? 10. Okay. Godt. Ellers så slukker den helt af sig selv. Skal jeg få en ny program? Spar løbe alt. Ja, nu gør jeg alt, hvad jeg kan. For at bare få et godt liv. Nu er det snart tid til at sige bye bye. Tror jeg faktisk. Jeg har ham med alene. Han skider ikke. Død. Ryan. Skal jeg ikke engang finde ham igen? Skønt. Jeg gad at bolle ham. Fuck det, nu skal jeg have. Og ja, jeg ramte ham faktisk. Fedt. Au. Jeg er lige ved at slå mig selv ihjel.